Uret tikker, tiden går, hvad venter du på? Lad den ikke gå i stå. Hvis vi tager chancen, og hvis vi formår at følge sad, vil det jo gå. Flyver gennem tid og sted, passer på jeg falder ned, ender på et fremmed sted. Alt jeg vil er kun at finde ro og skabe fred. Gennem tid og sted, minderne de tager mig med, prøver på at finde fred i tidsrejsen. Nisse juleklokker. Okay, ved I hvorfor at der er folk, der går på bord til jul? Nej, det ved vi ikke. Det er fordi, de har hørt, at der skal gås på bordet. Ej. Det var klokken, vi må hellere gå. Hvad betyder det? Mette, jeg forstår det ikke. Mette! Kan du huske den første morgen? En sky for Okay, Christopher. Hvis jeg lige skal fortælle en gang til, så fint nok. Joken er jo, at der skal gås på bordet. Altså dyret gås. Men det sjove er så, at det lyder som om, man skal gå på bordet. Men ja, nu håber jeg, du forstår det, Christopher. Nu skal jeg også over og undervise nogle smukke unge mennesker i skøn matematik. Så ja, jeg bliver nødt til at gå nu. Hvad sker der i afsnit 4? Finder nisserne nogensinde en ny julemand? Lad os se, hvad der sker i det næste juleafsnit.